Hvis jeg siger Kwonga, hvad siger du så? Konga? Trommer. Jeg tænker også noget eksotisk dansk musik. Ja. Eller Zumba. Junglebogen, tror jeg. Kongas. Kokyo. Kokyo? Ja. Jeg kan ikke huske, om det er en kat eller sådan et eller andet. Jeg tror, jeg vil starte med Ku. også et eller andet. Ki. Nej, hvad hedder det? Ku. Det er med Q. U-O-N. G-A. Konga. Kwanga. Kwanga. Kwonga. Kwanga. Konge. Sig det igen. Kwanga. Kwonga. Kwanga. Kwanga. Kwonga. Hvad skal du i midten af april? Der skal jeg til... Kwonga. Fest. Nej, er det Ja, rigtigt? det bliver rigtig godt. Der er en orange mand lige der. Konga. Kwanga. Kwonga. Kwanga.